Tak formand. Kære Margrethe Vestager. Mange medier overså en nyhed, da du og de andre kommissærer for nylig fremlagde den opdaterede industristrategi, mens andre budskaber, som for eksempel at støtte de strategiske sektorer og målet om større europæisk uafhængighed, forståeligt nok trak overskrifter. Ja, så beder jeg mærke en anden ting, nemlig at kommissionen annoncerede et muligt lovforslag om fælles standarder for udvalgte services. Så det er en god nyhed. Det glæder mig meget, at kommissionen overvejer at styrke det indre marked. Vi befinder os, som sagt, midt i dønningerne af coronakrisen, og netop markedet for services rummer et kæmpe milliardpotentiale. Tidligere på året fik min egen forslag til at forbedre markedet for services også solidt flertal her i parlamentet. Tak for det. Kommissionen er blandt andet nødt til at lægge pres på lande, som undlader at gennemføre vores fælles regler. Hele værktøjskassen skal i brug, så vi kan få gang i hjulene. Præcis derfor er nyheden om mulige fælles standarder for services vigtig. Jeg, og jeg er sikker på også europæisk erhvervsliv, venter i spænding på kommissionens mulige udspil. Gennem EU's indre marked vil vi selvfølgelig booste europæisk økonomi, uden vel at mærke at øge statsgælden. Og det er der jo i høj grad brug for nu. Tak for ordet, og jeg håber, der kommer noget fra jeres side.